Ja, mine damer og herrer, velkommen til København, hvor klokken er 7:30. Af sikkerhedsmæssige tilbedelse beholde sikkerhedsbæltet spændt, hold ståleryggen og båret opslået, hold midtergangen og nødudgangene fri for håndbagage og lad mobiltelefoner være slukket, indtil skiltet med sikkerhedsbæltet er slukket. Når de åbner bagagehylden, så gør det forsigtigt, så bagagen ikke falder ud. Tobaksrygning er først tilladt, når de befinder dem i et rygeområde. Hvis I rejser videre med indrigs flyverbagagen mærket med det endelige bestemmelsessted, finder toldbehandlingen sted, når I når slutter destinationen. For passagerer med flyet videre fra København gør vi opmærksom på, at der i ankomstgaten findes en skærm med information om gate og gangafstand for de flyvergange, der har kortest forbindelsestid. For øvrige flyvergange henviser vi til lufthavns almindelige afgangsskærmer. Kaptajn og besætning håber, at de har haft en behagelig flyrejse.